Altså, som man siger i Sverige, Mads hen i plads. Altså, han skal... Før, man lige derhen. Det var inde i 2 minutter, så stod man bare uden grund. Hvorfor? Det ved jeg ikke, han er bare fucking dum og løbe. Helvede, han skal ikke op med det. Stod han før et eller andet. User was moved out of your channel. Ham der. Han er fucking ikke tjent at komme op. Jeg ved, du kan høre mig derovre. I fucking luder mig, mand. Hør med dem. Er ham med User mig? joined your channel. Medic, hiv mig op. Nej, Lasse er sgu ikke med. Medic, kom i gang. Domian, der er en lige bag ham for helvede. Skal du gøre noget? Kom her. Ja, User joined your channel. Medic, kom nu i gang for helvede. User was moved to your channel. Medic, kom her. Mads, Lorte, Frank og Morten. Kom nu, Medic. Hvad laver han? Fucking luder mig, User mand. joined your channel.